Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra FitFlop. Her er vi simpelthen fat i badesandalen, lige til at stikke i toprem og lavet i et tekstilmateriale. Den her model er lavet på den gode brede model, så den rummer altså rigtig, rigtig godt i bredden. Og det er den her, man gerne må tage med til pool og strand, hvis man simpelthen ikke kan undvære sine FitFlop-sandaler. Den er lavet på den samme lækre bund, som er meget stødabsorberende og som støtter godt op ind under svangen. Har du brug for at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.